I dag vil jeg gerne prøve at forklare nogle af de misforståelser, som mange golfer går med omkring golfsving. I Positive Impact Golf der arbejder vi med en meget klar tanke, at når vi bevæger os tilbage fra bolden, så må den forreste fod, altså den venstre fod for en højrehåndsspiller, den må gerne løftes lidt. Det gør jo ikke noget, at den der forreste fod, den lige løftes fra jorden. Og tit og ofte, det vi ser, når vi arbejder i vores dagligdag, det er jo mange golfspillere svinger tilbage og føler, at de skal stå fast. Og det giver jo sådan set et meget kort tilbagesving. Når vi nu løfter halen i tilbagesving, så får vi vægten på højre side, og når vi så starter ned svinget, så får vi lige pludselig en god og naturlig vægtskift. Så en god måde at øve på, når vi skal slå, det er at tænke, den venstre fod, den må gerne flyttes, så jeg flytter den, og jeg flytter den.